Hej. Hej. Det er flot. Bare lidt måske. Velkommen til min kanal og mine videoer. Og i dag der har jeg en gæst med i min første klamme video. Og min gæst han er også meget klam. Mange tak. Det er Lukas. Ham kender I nok ikke, fordi han er nemlig ikke særlig sej. Hvorfor fuck skulle de også kende mig? Ja, det vil jeg fandme sige. Nå, men vi skal bare få grund og lave en mulig pis. Det er vi nemlig rigtig gode til, er det ikke rigtigt? Det er helt fantastisk det. Så jeg flyver hen og samler ham der, den lille numsebud op. Der. Hvad fanden var det ikke mig, der skulle hente dig? Jo, men nu flyver jeg jo også. Ja, det gør jeg sgu da også nu. Nej, vi skal ikke på vejen. Fuck, hvad er der? Nej! Hov. Det virkede faktisk. Okay, det var åbenbart dig, der dræbte mig. Ja, men jeg er også Og- for sej. Jo. Og alligevel så står der 1-1, så jeg forstår det ikke som helt. Fuck, du spawner langt væk. I'm running as fast as I can. Jeg kommer hen til dig. Jeg er også på vej hen til dig, jo. Nej, jeg er på vej. Okay, så du ikke. Det er snart ikke mere mere, hvis du skal ikke til mig hele tiden mere. Lige meget, jeg kommer nu. I'm running as fast as I can. Lalalullalilai. Men han kan altså ikke løbe særlig hurtigt. Du kører på vejen. Du er skarp i dag, var Lukas? Du ved godt, du kører for langt. Du er også skarp i dag, du er. Du kører stadig for langt. Nej, jeg gør jo ikke. Hvor det lækker, jeg er fucking frustreret. Frustreret. Det er også ligegyldigt. Jeg kommer ind til dig. Ja, jeg er snart oppe på vejen. Okay. Ja, okay. Okay, okay. Fuck. Hvad? Nå, nu valgte den så lige, at jeg skulle gå ind... Valgte den, eller valgte du? Den. Men hvad er den? Er det den, du person styrer? Nej, det er min computer. Man kunne bare høre, at din mic, den sådan knækkede, så det var helt vildt mærkeligt, at det var du sagde, at det var din computer. Nu dør jeg højst sandsynligt. Det gør så Hvad ikke. laver du derinde? Ja, jeg prøver på at komme hen til dig, jo. Hvorfor? Hvorfor? Tror du? Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror ikke så meget. Jeg tror ikke en skid. Hvorfor Lige skal du ikke præcis. sådan køre væk fra? Er du nu bag mig? Ja. Er du ude på vejen nu? Jeg står en tilfældig mand nede. Er du ude på vejen nu? Ja. Det er din Nu er ude på den lortevej. Wow, jeg nakkede lige en mand ved at trække ham ud af bilen. Og det er dig. Nej. Det kunne jeg aldrig finde på. Skyder du efter mig? Nej. Hold dig fra mig! Hold dig fra mig! Fuck dig. Okay, lige meget. Lad os lige starte på frisk. Hvad fanden det hedder. Nu er politiet efter mig på grund af dig. Nå, okay, det er min skyld, du også dø? Okay, det er min skyld, du dræber mig, det kan jeg Ja, godt se. Fight. Fights. Det hedder faktisk ikke fights. Det skulle lige ved du, I sagde det på samme tid, ikke? Ej, nu ringte jeg lige efter min bil, imens politiet lige efter mig. Det er det kraftigt med idiot. Ah, så passer det jo godt til dig. Fuck, det er dig, mand. Det var altså det. Oh, fuck. Kan du overhovedet se mig herfra? Nej, og jeg vil ikke skyde på dig, fordi at... Jeg døde på grund af dig. Ej, det var faktisk på grund af dig. Det er sjovt nok. Nu er der dømt krig. Nu er der fandme dømt krig. Ja. Og jeg har lige sagt dømt krig. Flere gange i træk. Du er selv udenom det. Hvordan fanden zoomer man ind med det her lille lort? Jeg kan ikke finde ud af det. Ja, så kommer jeg selvfølgelig til at gøre det der. En klamme idé. Nå. Jeg er bare nødt til at zoome ind i min mus. Så må du jo gøre det.
Så hop dog. Tak. Har du lige hoppet? Jeg kan ikke se dig nogen steder. Nej, Nå, du altså, flygter jeg- fra mig. Nå. Hvorfor skulle jeg flygte fra dig? Hvorfor skulle du? Ikke Forstår det en heller set. ikke. Jeg forstår det heller ikke. Ah, shit! Okay, ved du hvad, nu går jeg over til mus. Hvis du skyder mig nu, så er du bare en fucking... Hvad fuck, var det politiet? Nej! Ja, der døde jeg lige. What the fuck? Ja, politiet angreb mig åbenbart, fordi at du angreb mig. God mening. Nej, min personlige bil er blevet taget. Skal vi tage og hente den? Så sker det mindst Fuck, lidt du, handling i den her du video. spasser fuldstændig rundt. Det gør jeg sgu hele tiden. Ja! Jump! Oh fuck, oh fuck. What the fuck? Hvordan kunne jeg ikke dø af det der? Hvorfor skal du dræbe Hvad? mig hele tiden? Og jeg døde så også bagefter. Okay, ja, det gør mig lidt mere roligt. Skulle vi tage og hente den bil, eller skulle vi ikke tage og hente den? Nå, nej, det kan vi godt. Ja, Åh. det var misklik, misklik! Du skal ikke skyde mig. Kom, vi Nej, kører nej. derhen. Rolig nu. Vi kører derhen. Tror du, jeg er så voldelig? Når hver gang du siger et eller andet, hvad der har noget sådan noget, hvad der lyder som... Hvad går vi i gang med? Ved du hvad, jeg tæsker dig bare, gør jeg. Okay, det er knivtid. Jeg slår dig med en hammer. Kom her med dig. Okay, vi kan ikke ramme hinanden. Ah, hvor har du fået den her fra? Ja, det kan du købe. Au! Ah! Var der lige en bil, der kørte ind i mig? Det er unfair! Jeg skal lige hurtigt se en besked på Messenger. Nå, tak. Du ved jo, du lige blev kørt ned, ikke? Ja, det ved jeg godt. Og jeg havde ikke nogen våben med. Det er unfair. Nej, ikke politiet igen! Nå. Men ja. Fuck det. Lad os tage hen og hente min bil. Ja, den er gang med min podcast. Anal cleansing dates back. Jeg Could kommer ned og you henter dig. Kan du ikke lige hente mig? Jo. Står du For jeg dernede? skyder, Jeg kommer nu, jeg jeg skyder kommer nu. Jeg kommer nu, Lukas. jeg Woo! skyder lige en mand i hovedet. Så. Hun er død. Sjovt nok. Sjovt nok. Skal du være provokerende? Nej, jeg er jo bare politimand. Jeg skal have min høje hæle i smasken. Okay, skal vi køre eller hvad? Op nu ind! Ja, slap af, mand. Oh, Wow! fuck. Hvem var det lige? Kørte jeg lige ind i dig? Ja. Okay, så hop ind. Rolig nu, jeg skal lige ind først. Kan få det lige. Okay, jeg ved ikke, hvor fanden vi skal hen, men vi kører bare. This is Vinewood Boulevard Radio. Din character er lige meget glem. Jeg skyder lige din character lige i hovedet. Nej, det kunne jeg ikke. Fucking dum. Ej, det siger du ikke. vel? Ej, hallo, dit ansigt! Du er totalt meget... Din overkæbe, den er meget større, og du er sådan helt vildt fed. Sjovt nok. I ansigtet, det var sådan helt hævet. Nej, fordi du slået mig i hovedet med en kniv. Kig på vejen. Jeg skyder ud, mands. Jeg er beast! Eller gik det her, mand. Kan du det beast? Ja, det var totalt meget. Ui, det lagger ved mig, mand. Det er da så pisse irriterende. Haha, det lægger ikke mig. Du stopper det på mig. Og det er mega synd for mig jo, at det lagger. Men. Ej, hov. Den vej. Nå, men vi ses, Lukas. Jamen, vi ses du. Nu skal jeg jo fucking til at hoppe ud med dig. Spasser. Nej! Well, fuck you. Hold din Åh, så hold nu kæft med. Hvad siger den det? Fordi den ikke kan lide dig. Nej, det er sgu da synd for mig, det. 'Cause
seriøst, at I selv en helikopter ud efter en kvinde. Hey, du skyder mig ikke, for jeg gjorde ikke noget ved dig. Hvis du skyder mig, fuck, jeg bliver sur. Kom, lad os tage en bil. Lad os tage den bil, der kører derhen. Jeg kan godt se, du har det våben fremme. Fuck dig. Tak fordi du efterlod mig til politiet. Hey, slap dig af. Nu står vi lige. Ja, Wow. Og nu bliver jeg kørt ned. Det undrer mig kraftedeme ikke sådan, som du ser ud. Tak. Hvad er der? Slap af. Det er sgu da for nemt, det her. Og jeg bruger den der controller. Jeg bruger mus og tastatur. Du ser jo selv, det var nemt. Det er det også. Au! Fuck, du lægger rundt, mand. Nemlig. What the fuck? Den kan komme! Den gider ikke. Du spasser også fuldstændig rundt der. Nej, fuck er du der? Jeg troede, du var nede under jorden. Nej, jeg var ikke der. Okay. Så leder jeg videre. Det var godt for dig. Au. What the fuck? Først blev jeg taklet af en Mustang. Og så kommer der en ambulance kører hen over mine ben. Ja, nemlig. Tillykke med det. Nu skal de fandme dø, de ambulancer der. Ha, se, der ramte jeg lige jer bare. Du kan hvis du skyder, ikke også? Jeg er en kvinde, det er fucking unfair. Du er en kvinde, så er du Det er godt lide, unfair. at jeg bare rækker fuck lige nu. Jeg har ikke noget buk. Har jeg overhovedet skudt til den der? Sådan man skyder. Så fandt jeg ud af det. Ja, nu er politiet, og de er faktisk efter dig, ikke mig. Jeg synes faktisk lige, du skal tage en klapper. Så er politiet lige med mig. Nu er de ikke med mig mere. Selvom jeg kommer til at få en af dem over. Wow, nu er de ikke med mig mere. Ah! De skyder mig! Nå. Hey. Skal vi ikke nogen sang eller sådan noget? Find nu på en sang for helvede! Christian, han er dårlig. Christian kan ikke finde noget af noget. Tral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 a. Øj, mand, det der lortesang. Ja, ikke godt? Syng den lidt mere. Nej, Hvorfor ikke? det har jeg ikke lyst til. Nå, der står lille lorte MX Rider igen, var. Nå, han døde igen. Stadig ikke af dig. Nej, men... Jo, på en måde lidt af mig jo. Jeg skyder også på. Bare fordi du skød på mig, betyder det ikke, at... Okay, det vil sige, at hvis, når du spiller Counter-Strike, for eksempel, hvis du gør det. Så vil jeg få assist nu jo. Nej. Og assist, det står sådan en lille smule for at jeg har ramt dig. Falder ned. Nej, hvad fanden, de kaster med tårgas, de fucking taber, mand. De kaster seriøst med tårgas. Enten røg eller tårgas. Fuck, hvor det irriterende. Nej, gå nu væk. Bare fordi jeg sigter, så skyder de mig. Jeg mister liv, fordi de kaster sådan noget herop. Det er fandme noget nyt, det har jeg aldrig oplevet. Det har jeg ikke. Har du det? Nej. Der er fandme røg op. Nej, nu kommer de fandme. Nu det er lige landt en helikopter herude. What the fuck? Nej, nu døde jeg på grund af den tårgas. Nå, men skal vi sige, at det var det? Ja. Og så like for at få en video mere. Jeg mener subscribe selvfølgelig, fordi ja, potato på tabt. Nå, der døde han. Same. Nå, men farvel alle sammen! Vi ses.